Hej, så er vi nået til uge 26 om eventyr. Om mandagen skal man, som man plejer, læse hiphop-historien. Man kan også gå ind og høre den på en af de andre film, vi har lavet. Hiphop-historien handler den her gang om at føle sig som en prinsesse og måske snakke lidt om eventyr med sit barn. Når man har læst historien eller hørt historien, talt om de spørgsmål, der er, så skal man lave nogle forskellige figurer fra eventyr. Man skal finde de kort frem, som man brugte om eventyr allerede tilbage i uge 6. På de kort er der små tegninger af eventyrfigurer. Den lægger man på bordet, og så trækker man et kort op, og så skal man prøve at mime, det vil sige uden at tale, den figur, der er. Man må gerne bruge hele sin krop. Man kan vise, at man er en prinsesse eller en kongelig med at lave en krone sådan her med fingrene. Det kan være, at man skal vise, at man er et dyr, og så gør man nogle bevægelser. Så på den måde om mandagen, så skal man lave figurerne med sin krop og mime det med ansigtet. Så får man rigtig øvet at bruge sit kropssprog, og man får lavet teater med sine børn. Om tirsdagen skal man lave den flyvende kanin. Og det går altså ud på, at man bagerst i hæftet tager den her skabelon og klipper den ud af papiret, lægger den på et stykke guldpap, som også er med i hæftet, og klipper nogle guldvinger. De her vinger skal jeres hopbamse have. De kan simpelthen lige komme på armene i jeres pakke. Er der også en masse fjer med. Dem må man gerne pynte sine vinger med og lime dem fast på. Når man har lavet vinger og lavet en masse kreativt hele formiddagen, så kan man om eftermiddagen lave en historie med den flyvende kanin. Man starter med at sige, der var engang en kanin, der kunne flyve. Den ville ud og finde et land med gulerødder. Og så er det barnet, der skal fortsætte eventyret. Og på den måde kan I på skift lave et helt eventyr om hop, der skal ud med sine vinger. Der er endnu flere ting den her dag, fordi det er først noget kreativt med at lave vinger, så skal I lave en historie, og til sidst, så skal I faktisk snakke om, hvad er det nu for nogle dyr, der kan flyve? Og her nederst i den gule firkant, der står der en hel masse spørgsmål, du kan stille dit barn. Der står, hvilke dyr kender du, der kan flyve? Og så må barnet lige tænke, så kan I spørge, kan en fugl flyve? Kan en mariehøne? Kan en sommerfugl? Kan en hest flyve? Hvorfor kan den ikke flyve? Og sådan kan man snakke om alle de der dyr, man godt kender. Og måske kommer man frem til, at det faktisk er dem med vinger, der kan flyve. Og hop er jo en kanin og kan ikke flyve i virkeligheden. Men at man i eventyr kan finde på hvad som helst. Og bruge sin fantasi og for eksempel lave guldvinger. Og det kan man jo også gøre selv. Man kan altid klæde sig ud, bruge sin fantasi, og så kan man pludselig alting i hele verden. Selvom man ikke kan i virkeligheden. Så det var det, man skulle om tirsdagen. Der var mange ting. Om onsdagen, der skal man lave så nogle figurer fra historien om Klods Hans. Den her bog, den fik I med tidligere. Og den handler jo om Klods Hans, der rider på sin ged ind for at prøve at se, om han kan vinde prinsessens hjerte. Og han kommer forbi både en død krage og noget mudder og en træsko, og han tager det hele med, og han vinder faktisk hendes hjerte. Læs gerne historien igen, eller hør den på en af de film, som vi har lavet tidligere om Klods Hans. Så er der nogle figurer fra historien, man skal prøve at lave. Den første er byporten. Der skal man bruge to stole og stå med et ben på hver stol, så man faktisk bliver til en kæmpe stor port. Det næste billede, man skal prøve at lave, det er en hest med en rytter. Og der kan I se her, hvordan en far og en søn har prøvet at lave hesten, hvor at faren han sidder på alle fire nede på gulvtæppet, og så er sønnen op og stå på hans skuldre, fordi at han skal være rytteren på hesten. Man skal også prøve at lave en tronstol. Der skal man sætte sig på en stol og måske tage en krone på hovedet og være prinsessen, der sidder på den. Og på den måde kan man fortælle hele historien i billeder, og det kan I gøre med alle mulige bøger, som I læser og eventyr, I fortæller. Det er en rigtig god måde, både for barnet at huske historien og måske bedre forstå den, fordi man gør det selv med kroppen. Den sidste figur, man skal lave, er Klods Hans og prinsessen, der kysser. Du skal være Klods Hans, og dit barn er prinsessen, og ellers så skal I gøre det omvendt. Og så skal I vise de figurer.
brug figurerne til at fortælle historien. Når I først har øvet alle figurerne, så kan I prøve at tage dem igen og så sige, åh, det startede med byporten. Så stiller jeg op på stolene. Så kommer der en hest med en rytter, ned på alle fire, drengen op på, sådan, så man kan være det. Og på den måde kan man lave hele historien meget hurtigere, fordi nu har man jo allerede øvet det. I kan jo lave alle mulige figurer fra alle mulige eventyr og alle mulige historier, som I kan finde frem. Hvis det her er en sjov øvelse, som jeres barn godt kan lide, så kan I jo gå ind og hente flere bøger og lave den med alle mulige historier. Om torsdagen skal I trylleskrive, og det var det her, hvor man ikke nødvendigvis skrev rigtige bogstaver. Eller også skriver måske ikke de rigtige rækkefølge. Trylleskrive, det er lige som barnet selv vil. Og man tager sådan set bare et stykke papir og folder på midten, ligesom de har gjort med den her bog. Så folder man, og så har man jo en bog. Så kan man skrive og tegne en hel historie. Den historie, man skal lave, der hjælper man lige barnet med at komme i tanke om, hvordan de synes, det skal være. Man kan sige, er der et hav? Er der søer? Er der bjerge? Hvordan er vejret der? Er der skove eller marker? Er der veje og huse? Er der blomster eller dyr? Og de spørgsmål står her i den gule firkant. Så kan dit barn nu skrive en historie eller et eventyr om hop, der skal ud på en flyvetur. Ligesom de vil, og de må rigtig gerne læse den højt for jer bagefter, eller fortælle den ud fra deres fantasi. Læg den gerne ned i kassen bagefter, så I kan bruge den en anden gang. Om fredagen, der skal man lave en leg, der hedder Kongens Gode Råd. Og igen skal man bruge sin krop og øve sit kropssprog. Man skal sætte sig i en stol, og så er man kongen. Den anden kommer ind til kongen og siger, kære konge, jeg vil så gerne lege udenfor, men det regner. Hvad skal jeg gøre? Og så skal kongen finde på, hvad løsningen kunne være. Så kan det være, at kongen siger, du skal bare tage regntøj på, så kan du sagtens være ude uden at blive våd. Og så kan man bytte, så det er en anden, der er kongen. Den, der er kongen, skal komme med god råd, og den, der er borgeren i byen, skal komme med alle problemerne og fortælle, ej, hvad skal jeg dog gøre? Så det er sådan en lille sjov leg, hvor man øver kropssprog og teater, og man gennemgår lige eventyrene og figurerne igen. Til allersidst så er der nogle ekstra opgaver i alle hæfterne, og i denne her uge, der kan I simpelthen ikke lave den, fordi det kvistet er der ikke længere. Så brug hellere tid på at lave alle jeres eventyr og skriv dem ned, tegn historierne, hæng dem op og læg dem i jeres kasse, sådan så at I kan gemme godt på eventyrene. Så rigtig god fornøjelse med den her uge om eventyr.